Så er vi kommet til matematik på arbejde, hvor vi skal øh, se noget om bestilling af planter til en anlægsgardener. Manuel, som sidder her, øh, han er anlægsgardener, og øh, han øh, skal bruge nogle planter. Og han er ligesom ansvarlig for, som anlægsgardener, at sørge for, at der er det rigtige antal planter på øh, pladsen, når de skal til at plante. Så han fortæller her om, hvordan det er, når de skal bestille planter. Når vi skal udregne, hvor mange planter, der skal... Øh... Uh, plantes for eksempel, hvis vi skal plante nogle små planter, hvor der er 2.500 eller 10.000 planter, der skal plantes, uh, så skal vi jo lidt regne areal ud, og så får vi jo det så forudbestemt af nogen, hvor mange planter per kvadratmeter uh, det skal være, så skal vi lige regne ud, hvor mange planter vi skal bruge. Så han skal bestilt det rigtige antal planter, og det skal vi have regnet ud. For at finde ud af det, er der to udregninger. Vi skal finde ud af, hvor stort arealet er, og vi skal finde ud af, hvor mange planter der er. Og som man fortalte, så får vi jo at vide, hvor mange planter per øh, areal. Så hvis vi kender arealet, så kan vi finde ud af, hvor mange planter vi skal bruge. Så først skal vi finde arealet, derefter skal vi gange arealet med antal planter per kvadratmeter. Vi har målt arealet til at være 4 gange 10 meter. Vi har 4 meter der, vi har 10 meter der, så 4 gange 10 meter. Areal, det er lige med længde gange bredde. Det vil sige, at arealet er 4 meter gange 10 meter. Det er 40 kvadratmeter, der kommer et total på her, så vi har kvadratmeter her. Altså er arealet 40 kvadratmeter. Antal planter til hele arealet. Der skal plantes 4 planter per kvadratmeter. 4 planter per kvadratmeter, vi har de 40 kvadratmeter fra før, antal planter er så lige med 4 planter per kvadratmeter gange 40, det vil sige i alt 160 planter. Vi skal altså bestille 160 planter til Manuel, så han kan få plantet øh, planterne på arealet.